Michael, vi taber 5-1 på hjemmebane til Værløse i den sidste betydningsløse kamp, kan man sige. Prøv lige at give din vurdering af kampen i dag. Ja, jeg synes, man tydeligt kunne se, at det var meget betydningsløst. Også mere, end jeg havde håbet, at spillerne ligesom ville vise på banen derude. Men jeg synes, at vi mangler langt hen ad vejen og kæmpe med os selv, når det er, at spillet ikke lige fungerer. Finde nye løsninger, rent taktisk også, hvis vi spiller lidt ud på bagbanen. Og ligesom den der sidste kampgejst for at se, om vi kan gøre noget nyt. Okay, hvis det ikke lykkes på den her måde, kan vi så finde noget nyt frem. Havde vi haft det, så tror jeg også, at vi kunne have stjålet point i dag. Men vi er også i ligaen næste sæson. Hvordan er mulighederne? Kan vi undgå at blive elevatorhold? Vi kender jo ikke hele holdsammensætningen på de andre, og vel heller ikke vores egen. Nej, ikke helt, men altså, der er der ingen tvivl om, at vi får det selvfølgelig svært igen i den kommende sæson, men altså, det der ligesom kendetegner os, det er jo, at vi hele tiden har nogle nye, der popper op og har spillet godt. Nu har vi jo, jeg tror, vi har haft 15 spillere med på vores ligahold i den her sæson, og gennemført måske i perioder vist rigtig godt spil, ikke? Og hvis der kommer 1-2 fremover, ligesom kan vinde ligakampe igen i den kommende sæson, så ved man aldrig, så kan det godt være, at vi helt undgår ligakvalspillet. Men vi kan jo sige, at et hold som KMB, de har fået Mikkel Elbjørn til, og har jo i forvejen Michael Søgaard og Pernille Harder blandt andet, ikke? Og nogle gode herresingler også, så det kan gøre, at det måske godt kan blive lidt spændende eventuelt mod dem i et ligakvalspil. Ja, tak.